Hej og velkommen til. Det er Pia fra Perspirab. Jeg skal lige have det til at fungere her, så vi er med alle vejen. Og der er lyd på. Super. Og den fjerner vi. Sådan. I dag vil jeg lave en lille kaffepause film. Jeg har set på nettet en, der sad og lavede dem her. Og jeg synes, de er rigtig sjove. Det er på en clips. Jeg kan prøve lige at tage den op her. Så den vil jeg da gerne lige vise, hvordan hun lavede dem. Jeg skal i hvert fald ikke have credit for den. Men så har jeg fået også nogle her ringe her. Tina, må det være. Og der tænkte jeg, så kunne jeg jo lave sådan nogle sjove nogle her. Og der kan man også sætte dem på et stykke papir eller et eller andet, hvad man nu har lyst til. Men det kan vi komme nærmere ind på. Og så har jeg lavet sådan nogle sjove nogle her. Det er lige til at putte på kuverterne eller et eller andet, hvad man nu har lyst til. Eller hvis der man for eksempel har et tag, så kan man da lige proppe den på der. Og det er noget papir og noget pyntepapir, nogle noder og så noget stof. Eller man kan gøre det sådan her for eksempel. Det er den rigtige. Man tager noget tekst og mønsterpapir og noget stof. Og så er der så også noget tyl. Og så kan man lave sådan en sjov en her med clips på. Og så har jeg lavet sådan en sjov en her. Så hvis det er, man laver junk journal, så kan man jo lige lægge den hen over her. Eller man kan lægge den ind i sin bog. For at lave en tekstbog. Så kan man lige gøre sådan her med nogle ting jo. Det er smart, smart. Det er så smart, så smart. Så der er nok at gå i gang med af sjove ting og sager. Men jeg tænker, at vi skal lige prøve at lave den her først. Jeg har taget lidt forskelligt her frem. Det er også det, jeg har brugt til den her. Det som hende pigen eller damen havde brugt. Det var noget burlap. Altså noget hessian eller sådan noget. Og så noget forskellige slags papir. Og så et par perler inde i midten. Og så kullede hun det bare sådan her. Og vupti, så har man noget pynt. Så kan man sætte det lige på sit brev her. Det ser rigtig fint ud, ikke? Og så vil jeg da også lige den der, bare for at lave lidt sjov her. Så har vi det der hele samlet. Ta-ta! Nå, men lad os komme i gang med at lave dem her. Det første, vi skal have brugt, det er noget papir. Vi skal have noget, som vi kan sætte. Jeg skal selvfølgelig lige have den her. Den fast på. Og det var godt nok et stykke krøllet papir. Men lad os tage den her. Og så tager vi så en clips. Så tager vi en hvid clips. Putter på. Og tager den lille fremad her. Så vi har den store bag i og kan sættes på et stykke papir. Så tager jeg lige min lim her. Sådan der. Og det sætter vi lige sammen med den her. For vi har lidt mere, der går ind og stabiliserer omkring klipsen her. Så det kan jeg lige den væk. Så tager jeg for eksempel sådan en her. Vi tager sådan en her. Vi tager noget stof. Sådan tænker vi, det går ind imellem her. Sådan der. Så tager vi lige noget papir også ind under her. Og papir også ind under her, tror jeg. Så vi tager papir ind under dem efter hver lag her. Sådan der. Så kan man altid lige klippe det der til. Jeg tager et lille stykke papir her. Sådan der. Så vi lige klipper lidt af. Må lige stå nok den her måske. Ja. Jeg klipper lige lidt af den. Sådan der. Sådan der. Og så krøller vi det bare hele sammen her. Krølle, krølle, krølle. Og her også.
Og så limer vi det lige på. Kan I se, hvor gør vi vores papir? Den gør vi der. Vender den om. Putter masser af lim på. Så vi kan se, vi vil gerne have den sådan der, tror jeg. Sådan her. Og så løfter vi ellers lagene her, lidt efter lidt. Og putter masser af lim ind i her. Og det næste også her. Man kan godt bruge en limpistol, hvis man har lyst til det. Man kan også lade være. Så man kan putte alverdens ting og sager på, hvis man har lyst til det. Sådan her. Så trykker vi lige lidt ind i midten her. Og så krøller vi lige lidt igen. Hold fast på klipsen. Den skal jo helst ikke gå i stykker. Sådan der. Og så skal vi lige have noget lim ind i midten her. Og så skal vi lige finde et par perler. Jeg har fundet lidt forskellige perler her, men jeg tænker lige, at vi kan tage nogle af dem her. Der er også nogle små nemlig. Nå, det var kun store, jeg fik fat på her. Sådan der. Skal vi lige med herovre. Sådan. Og så skal den bare tørre. Vi kan lige prøve at lave en så. Den her gang tager vi en sort klips, tror jeg. Så vi ind bag på den her. Vi kan lige. Man kan også lægge den sådan her på, hvis det er det, man har lyst til. Så lægger man bare lidt på ad gangen. Nå, vi skal lige have noget. Vi tager også lige den her. Nej, jeg tror, vi tager den mørke af dem. Sådan der. Man sørger for, at det ikke ligger lige noget af det. Jeg tror, vi tager sådan en her. Har vi ikke en, der er lidt mindre? Jo, der var der en lille en her. Prøv lige på igen. Drejer vi den lidt. Læg den på. Trækker den lige op, og så krøller lidt her. Så man bedre kan se det nedenunder også. Sådan der. Sådan der. Yes, så prøver vi lige noget lim på her. Holder vi den bare lige sådan her. Sådan der. Så tager vi lige noget nåderæs her på. Sådan der. Kan vi se, vi skal have den her vej opad. Den her, og så prøver vi lige sådan en her på. Holder det lidt sammen. Så tror vi tager en lille en af dem der. Vi kan også bare lige prøve lim på den. Sådan der. Og så det der bare krølle. Sådan kunne man også gøre det. Det var lige den her til at være helt lige bagpå. Sådan der. Den var ikke gangbar her. Der skal vi lige have noget papir imellem. Så har vi lige nogen her. Den her. Sådan der. Sådan der. Vi strækker lidt ud i det der stof, der også var nede i, så det kun ligger inde i midten. Sådan der. Så kan man også sagtens se blonden. Så putter vi lige lim ind i midten. Og så tænker jeg, at vi skal måske have nogle blå i. Sådan der.
Og så kan man da sidde og opbukke lidt på det her. Sådan. Så har vi to. Og sådan kan man blive ved med det. Så der, vi lægger lige det her lidt væk her. Det næste, jeg så vil vise. Det er den her klips, der er her. Der tager man også bare en ganske mini klips. Så har jeg printet sådan nogle her ud. Det er fra... hvad er det nu, hun hedder? Nick the Booksmith. Der har taget sådan nogle på vellum. Jeg har taget noget på kaffepapir. Jeg tænker, vi skal måske have lidt forskellige på her. Lidt forskellige farver. De er jo rigtig nemme at lave, jo. Jeg tror bare, vi tager dem her. Jeg har ikke den derfra. Så har vi der tre. Har vi ikke det? Jo, vi har. Ta-ta! Tre hver. Så tager vi lige et par klips mere her. Sådan der. Hvad er ikke med den der? Så skal vi så bruge noget karton eller noget papir. Og der har jeg bare sådan en rest her. Jeg havde farvet noget papir. Men det gik i stykker og sådan noget, så jeg tænker, det er jo lidt lige meget, hvad for noget vi bruger. Og så tænker jeg, vi kan bruge den her til at bruge som skrivefelt bagpå, hvis det var det. Så det første, vi gør, det er selvfølgelig. Og vi ser her. Så skal jeg sætte det bagpå vores skrivefelt her. Nej, det bliver vi sgu nok nødt til at tage til sidst. Vi tager den her. Sådan der. Midten. Vender vi den om. Sætter vi den her på. Vi putter lige lim på. Og det er ganske almindelig bogbinderlim, jeg bruger. Sådan der. Undskylder meget, hvis der I lige kan høre sådan en susen bag, men jeg bliver nødt til at have min laser stående. Eller så smelter jeg sgu. Vender den lige om og lige trykker ned her. Sådan der. Vi tager den næste i rækken. Den der. Jeg ved ikke, hvordan jeg lige prøver den dips på, kan jeg se. Så tager vi bare en sort. Den største bag i. Og den lille foran. Og skal vi lige passe på, at vi ikke får det lagt op i den anden her. Det er ikke så godt. Sådan der, vi vender den lige om. Så skal vi ikke få flere på der, tror jeg ikke. Og så når jeg bare med at lave to mere her. Det er på den her. Den her, den her. Det er jo det andre, det væk her. Så kan man vælge at have den bag på sådan en mørk en der. Eller man kan tage et nodehæfte og lave det lys bag i. Og det tror jeg gerne, jeg vil have. Så det putter vi lige på her. Og kan være dem, der lægger det her. Der. Så kan vi den her på. Og den her bogbinderlim, den er transparent, så man kan ikke rigtig se den, når det er, man limer det på. Så det er jo rigtig dejligt. Jeg har den lige om her. Vi tager den næste. Det her på. Det er utroligt, at I bedre kan se det der. Jeg ved ikke, om det hjælper.
Vi kigger. Sådan. Og så skal vi bare lige have klippet det op. Og der tager jeg bare en stor saks her. Klipper lige igennem her først. Så skal man selvfølgelig klippe lige. Man kan selvfølgelig også bare tage sin skære. Det er jo helt op til en selv, hvad man vil. Der, vi tager lige den her også. Man kunne også gøre det, at man tog en lineal og skar det op med, så de fik de der fede kanter, som den her de allerede har i forvejen. Men dem får jeg så fjernet nu. Sådan der. Så har vi et par fede clips. Så kan man så yderligere proppe noget bagpå, hvis man gerne vil have noget mere kan skrive på. Og dem her gemmer man så selvfølgelig, hvis det var, man skulle bruge det til et eller andet andet. Sådan der. Lægger lige det her herop. Og så var det den der show clips der. Nu skal jeg lige finde den. Det er ligesom, hvis det er, at man bruger en limbog, ligesom jeg gør. Så kan man, så når det er, man har meget lim på. Nu limer jeg bare lige dem sammen her. Sådan her, lad os sige, der er meget lim på den ene side her. Sådan der. Så kan man jo bukke den ind. Sådan der. Og på den måde kan man så lave sin tags. Sådan der. Og så klipper man jo bare så selvfølgelig til. Der og der. Og så kan man lige gøre sådan her, hvis man ikke lige har en af de der kanter. Så man den der op, som man lige har klippet af over på den anden side og lægger op i hjørnet. Sådan der. Og så har vi så et fint tag her. Og den her, dem her gemmer vi selvfølgelig også. Det er igen, hvis man har en rest liggende, eller ja, hvad ved jeg, noget der er lige med sammen. Så har vi også bare sådan her. Man kunne også vælge at lægge den tredobbelt, hvis man havde lyst til det. Nu tager vi en lidt større en den her gang. Men vi kan jo selvfølgelig bare lige klippe den til herude, så den ikke er så bred i det. Og så kan man enten bukke den, eller man kan gøre det, at man klipper den op. Der for eksempel. Og så har man dem her. Eller højere op. Men vi tager den bare her. Og klipper der. Og så tager jeg den lille saks, så klipper jeg op på midten her. Og så klipper jeg ind til midten. Sådan der. Så har vi jo en fin tag der. Og så sætter vi den her ned til. Og klipper efter, så vi får ens begge ender her. Og den rykker sig herover, kan jeg se. Ej, det blev meget fint at gøre. Og så kan man lige tage noget lim her. Og lime dem her fast op for. Så kan man så vælge, at man lige syr den her form for ligesom at give det ekstra støtte.
Eller man kan gå ind og tage sådan en her og prøve på og klippe til. Se, vi har en, der er lidt mindre her. Den er lidt finere. Det kan vi godt. Så klipper vi bare den af. Sådan der. Og så klipper vi den også her. Og så putter vi bare lim på. Og så har vi allerede noget pynt. Men nej. Og de her fine nogle her, som der er her, der går man ind og tager noget papir. Nu tager vi bare lige noget på bogen af her. Vi kan også bare lige tage der er sådan nogle noder her også, vi lige kan bruge. Ja, vi tager bare dem her, så gør vi bare sådan her. Går vi lige ned igennem her. Sådan der. Og så kan man så tage noget stof, man har i overskud. Jeg skal lige se her. Man kan nemlig også lægge en blonde på, hvis man heller vil det. Jeg har lige sådan noget resteblonde her. Jeg tænkte, det kunne vi måske godt på her. Og så kan vi måske sætte en clips ind bagved. Sådan der. Lad os prøve det. Det havde jeg ikke prøvet før. Sådan der. Og så putter vi den her på. Godt med lim på. Sådan. Og så har vi en til klips der. Fantastisk. Eller hvis det er, at man godt vil have den, ligesom de andre her. Her der er for eksempel taget noget kaffepapir og noget tyl. Og så noget stof på. Det bliver rigtig fint. Lad os se, om vi ikke har noget af det tilbage. Eller så kan vi bruge noget af det her. Lad os gøre det. Så kan vi lige klippe den her op på midten. Nej, så skal de nok være lidt tykkere, dem her. Vi tager sådan en her. Den der. Kan vi lige med den fast på her. Men det man så ellers så gør, det er at man syr den fast, i stedet for at limer den. Sådan der. Og sådan der. Og så er den ellers lige til at putte på. Eller som jeg havde gjort der med at sy, så kan man jo altid have nogle forskellige poser liggende klar. Der er lidt tekster her for eksempel, man kan have klar. Så noget her til man kan skrive på. Lidt papir, som der har været i noget kaffe og ind i ovnen. Nogle noder. Og så kaffepapir igen. Og så noget med nogle bøger. Den kan man jo altid have klar. Og så sådan en pose her med stof. Så kan man jo lige tage den med op til sofaen. Og så kan man jo lige tage sit stof frem her. Det er her. Så kan man lige pludselig lave en masse på en gang. Så vi kan kunne ikke godt. Sådan der. Den var da lidt grim, den der. Og så lægger man den bare sådan her. Så skulle vi næsten have noget indenunder også. Her. Og så kan man lige prøve en clips på. Indtil når det er, at man kommer op til sin symaskine. Eller hen til sin symaskine. Eller ned til sin symaskine. Eller hvor den nu står henne. Og se her. Jeg har sørget mig også nogle liggende her. Det er noget med noget restepapir, jeg havde. Pyntepapir. Jeg har lavet sådan en lille tag med det der på. Og den her, den kan også syes på.
og det jeg kan sys på. Og så kan man lave sådan nogle her også. De vil også godt lige vise, hvordan man gør. Det er de der, der bliver kaldt for tab. Vi tager sådan en her. Den folder vi sammen. Vi lægger den sammen sådan her. Fordi så kan vi lave et par stykker af dem. Så kan vi vise, hvordan man kan gøre det. Så vil vi den lige her. Den første måde, man kan gøre det på, det er, at man kan tage sådan en her. Den hedder ikke rigtig noget, man ser sådan her ud her. Sådan der. Nu vender jeg lige den her vej, så I kan se. Så den vej, hvor det er, man bukker, det sætter man op her. Sådan, så man kan se den hernede i. Sådan der. Det samme gør man også herover. Lidt længere ind. Der. Sådan der. Så har man en fin tab. Eller, hvis man ikke har sådan en, så kan man selvfølgelig tage sin hullemaskine. Vipper man sådan en her. Så gør man bare det, at man sørger lige for, at den er hele vejen rundt. Så den ser sådan her ud. Lad os lige halvere den, fordi så kan jeg lige vise en anden en også. Sådan der. Og hvis man ikke har nogen af delene her, så kan du bruge din saks. Så laver du bare en bue ned her. Og så gemmer du den her lille dut her. Fordi den skal vi så bruge over på den anden side. Man kan også tage et gammelt kort, og så lave sådan nogle på. Fordi så bliver de ens hver gang. Ligesom jeg har gjort til, når det er, jeg skal lave. Så. Når det er, jeg skal lave... hvad hedder det? Kanter på min tag. Så har jeg fået min mands gamle kort her. Så jeg har klippet hjørnene her. Nu må jeg ikke lige vise alle tingene. Og så kan man nemt klippe alle kanterne. Og det samme kan man også gøre med dem her. Sådan der. Det blev lige pludselig til mange ting. Men det var lige kaffepausen for i dag. Og bordet ruder, som det plejer. Men vi kan lige se her, det var tabsene her. Det var det her sjove tag, man kunne proppe ind. Der var et almindeligt tag her. Og så var der de her clips her. Sådan der. Og så var små løjer her. Sådan der. Og dem her, der er jo bare kørt den hen over en ring her. Jeg kan godt lige hurtigt vise det. Man tager for eksempel sådan en her. Kører den ud over her. Den her ring her kan ikke åbnes. Så tager man sin hæftemaskine. Eller man kan sy det. Og så trykker man bare ind i her. Og vupsi, så har du noget pynt. Så kan du måske lige lægge et stykke papir bagpå. Sådan der. Og så har du noget fint pynt der også. En rigtig god fornøjelse. Og husk nu, hvis du ikke rigtig eller ikke allerede har trykket på at abonnere, så kan du gøre det lige ned under filmen her. Og så kan du trykke på klokken samtidig ved siden af, og så får du en besked hver gang, jeg lægger noget op. Og ellers, så vil jeg bare sige... Dejlig sommer derude, og vi ses. Pas på jer selv. Hej.